I kører bare. Men vi hører mig tale. Ja. Er vi klar? Ja. Værsgo. Er I klar? Vi filmer ikke meget. Nej, værsgo. Hun er der vil have et voldse. Ja, værsgo. Ja. Hvad fanden tænker I på? Hvad fanden tænker I på? Hvis ikke I to... Nej, det er os, der vil alt. Ja, det er ikke. Nej. Ej. Jeg kan ikke. Det er sådan lidt.